Jeg er klar, vi vil gerne rate Anonymous ting. Er du klar, Silas? Du råber på. Det er ikke nogen af dem. Gå nu bare væk, gå væk. Okay, der var ikke så meget, okay? Lol. Så går vi ned til Frederiks. Kom, Silas. Kom nu, Silas. Jeg skal bruge Enderchest, Silas. Jeg skal bruge nogle flere creeper egg. Okay, der var heller ikke noget. Jeg skal bruge creeper egg, Silas. Silas, creeper egg for helvede. Nej, jeg fik kun 2. Nå, vent lige, jeg har flere. Jeg råber på. Bare kom væk, okay? Kom væk. Tag det, giv det, Silas. Okay, meget er det bare kit gud. Er det det? Fuck, vi lige den. Ja, hvad mere? Hvad mere? Lol. Lol. Portræt. Gå lige home, Silas. Og læg alle tingene. Gå nu bare i home og læg alle tingene et andet sted, okay? Vi skal bare have med ting. Shit, jeg skider, man. Det er ikke lige mig, det her, Silas. Det ved du også godt. Bare læg det jeg lægger det bare et eller andet sted. Ja, det er lige mig. Jeg har også lagt op til vognene. Kom, jeg er klar med nogle flere creeper. Jeg har kun 2 tilbage. Det er spooky der, Silas. Lol. Kæft, der er jo meget shit, mand. Jeg går lige... Jeg er allerede min inventory fyldt op igen, mand. Kæft, vi får meget shit, Silas. Too much shit. Hvad fuck da? Jeg har ikke noget glowstone. Ja, bare sgu slashback. Jeg har været derovre. Vær klar på, at du får masser af lorteting. Der er en mulig shit, mand. Kæft, vi får meget af det her, Silas. Okay, jeg har allerede fået masser af ting. Der er også noget at give derovre. Du kan alligevel ikke smadre dem, Silas. Okay, vent lige. Jeg går lige tilbage med nogle ting. Vi har i hvert fald masser af netherwort nu, Silas. Kæft, vi får meget shit. Og det er så lige Masterminders største faction. Jeg skal blive med Bjørn, så vi kan se Bjørn. Silas, ro på, det er ikke nogen af dem, der joiner. Kæft. Ja. LOL, der springes! Wall! God! Silas, vi mangler ikke op i for nu af. Hold kæft, der! 1, 2... Silas, vi er rige, du. Fuck, der er mange ting, mand. Masser af kul også. Har du fået med nogle ting? Jeg bare skal slashback. Bare læg det i nogle chest, Silas. Der ikke er noget i. Okay, Silas. Måske skulle vi ikke have gjort det her alligevel. For der er alt for mange lortet. Eller alt for mange ting. Både gode og dårlige. Nogle af dem er lort. Nogle af dem er 5 års gode. Please, ikke spring. For fuck's sake, siger du bare det Prod EV. Ej, så er det fucking bare Prod 3, mand. Silas creeper egg. Creeper egg. Jeg har lige fået masser af kit gudarmor. Det er sgu da fint nok, vi har masser af armor så. Jeg tager alt, du kan tage, Silas. Det er fucking vildt. Sæt creeper egg her et eller andet sted, Silas. Ikke deroppe, hernede. Sæt det nu bare for helvede. Ikke dernede, Silas. Ja, kom nu. Ej, Silas, for fuck's sake, kom nu. Kommer du eller hvad? Sæt den herover. Ja. Gå tilbage.
Siger du ikke. Kom med nu. Jeg sætter nogle creeper igen. Gå væk, Silas. Lol, læg. Lapisblocks, lapisblocks. Goddamn. Okay, hernede det er bare shit, tror jeg. Silas. I think vi er på vej hen til deres Enderman Farm chest room. Silas, kom med nogle creeper egg. Eller vent lige, jeg går lige home. Silas, fuck, vi har mange lapisblocks nu også. Vi har måske alt for mange ting. Ikke efter vi hygger os med dem. Fuck, det er vildt, Silas. Det er fast serverens største faction. Silas, kom. I need creeper egg, Silas. Jeg er en helt nedunder. You are not a no. Nej, der er ikke noget i det der. Spil. Silas, kom med en creeper egg. Kom, Silas, kom lige med en creeper egg. Ikke dernede. Jeg er ikke. Okay, jeg er her. Kom med 5 eller sådan noget. Silas, kom nu. Jeg skal bruge dem. Tak. Jeg skal ovenpå igen. Lol, vi kan ikke komme ovenpå mere. Jeg fik nogle enderpearls. Så må jeg så springe de chest herover. Ja, heller ikke så svært. Har du enderpearls? Var det dig, der satte ild til den der? Alt for meget jord. Alt for meget jord. Jeg kommer også op nu, så det går nok. Jeg har fået en besked på Skype. Men jeg gider ikke tjekke den lige nu. Det har jeg ikke tid, man. Er det dig, der sender en besked på Skype eller et eller andet? Ej, for fuck's sake. Lol, jeg røg helt ned under, Silas. Okay. Ja, du. Ja, det ved vi godt. Spring for fuck's sake. Are you not saying? It's killing me. Easy busy. Der er jo ikke en skid hernede, mand. Nu går jeg ind i deres stress room. Sæt hvad? Ja, sæt hvad, Silas? Måske en god idé. Var der diasæt? Nå, så gider vi sgu ikke have mig. Blaze rod! Shit, mate. Kan vi ikke bruge? Kan vi ikke? Ja, er der nogen Silas? Skal du godt komme her? Ja, der er alt. Der er godt, men der er eddermame med mange ting. Der var fandme ikke plads nogen steder, Silas. Ja. Jeg har lige gået i home, for jeg havde alt for mange ting på mig. Så gå i home, Silas, vi skal have flere ting. Lol. Jeg er der sender med en farm lige nu. Klamt. Nå. Ja, jeg har lige taget masser af blaze. Jeg fik masser af blaze, Silas. Jeg er på vej væk. Lol. Jeg vil vi havde fået mange ting, Silas. Måske lige for mange ting. Det kan man.
Silas, jeg mangler creeper ikke tilbage mig. Jo, du har det, ved jeg. Lol. Ej, en blink 3 kan godt bruge. Fuck, der er mange chests her alligevel. Lol. Lol, gider du komme og hjælpe, eller hvad? Lol, der er masser af træ. Silas, vi har eddermame mange chests nu. Og masser af spindelvæv og sådan noget. Ja, vi skal sgu det hele skal smadres. Okay, meget af det i hvert fald. Og så når de kommer ind, så tænker du, lol. Jeg håber, de tænker. Lol, der er spawnet en enderman. Men det er claimet. Kæft, det giver mange mening. Eller meget mening. Der er motherfucker. For mig virker det bare som om, de slet ikke er claimet mere. Silas, vi har alt for mange ting, mand. Fuck, der er meget stone her alligevel. Her er det godt, jeg kommer nu. Vi har ikke plads nogen steder, Silas. Silas, ikke sige noget. Kom nu, Dal. Kom nu. Fint nok, Silas. Dal er på, han er et gammelt faction med. Bare lad være med at sige noget, okay? Silas, du skal skrive det her. Silas? No, Silas! Silas! No! No! Vi kan ikke fortsætte! Nej! Fuck sake, Silas! Godt, Daniel. Silas, dit net. Kom nu! No! Silas! For fuck's sake, hvorfor er det jo? Silas, no. No, Silas. Silas, gå det tilbage! Og skal se, hvad ting vi fik. I got bills. I got pay. And we can work every day. I got balls. I got feet. That way I work to everybody. Ja, skynd dig for helvede. Ja, jeg siger, lad os lige meget med at komme ind. Bare komme ind på 9, okay? Vi står FK på Tors senere. Kom nu, skal ikke gå for stærkt. Der er ikke nogen, der er på. Der er ikke nogen, der er på. Kom nu bare. Silas, jeg kommer tilbage nu. Jeg skal bruge nogle creeper æg. Vi har fucking meget lapis. Lol. Ja, du har ikke, Silas. Silas, kom væk! Silas, kom væk! Kom væk, Silas! Kom væk! Log ud, Silas! Log ud! Godt. Lad være med at komme tilbage, okay? Don't. Dal, han er der. Fuck, Dal, han er der. Ham der Dal i landet. Ikke noget. Bare... Vi vender til at logge så. Så må de... jeg så ham bare. Det går han heller ikke for helvede. Silas, de lag. Vi er hjertebanker. Jeg kan ikke sige shit, mate. Måske overveje at tage den ned på et eller andet.
I got bills. I got paid. But we gon' work every day. Silas, vi kan ikke noget, Silas. For helvede, når Dal han er, man, han prøver at sige klam her, kan gøre. Ja, han plejer, det siger det, det er det, der så folk og sådan noget. Altså, det er sådan, tager deres internet. Men vi venter bare til han lukker. Og så må vi bare gøre det senere, længere i aften, eller længere i aftenen. Eller senere på aftenen, lol. Det bliver vi nødt til. Jeg ligger lige sådan noget. Jeg ligger lige alt vores op i, vi fik. Lol. 9, 18, 27. Vi er lidt over 30 stacks oppe igen. Igen. Jo, netterwatt og sådan noget, vi har fået rimelig meget. Jo, vi har bare lagt, vi har fået masser af dierrustning. Men det kan vi ikke bruge til så meget jo. Vi har jo masser af eller vi har egentlig ikke så meget, så har vi fået masser af snor og sand. Så har vi fået et eller andet spawn. Sådan nogle svampe, tror jeg. Lol, Silas, vi har fået eddermame meget. Hvad hedder det? Blaze rod. Du har allerede homie farms i en blaze, hos en blaze rod, ting. Det gør vi sikkert, det ved jeg ikke. Du er bare heldig ham der Dal, han ikke kan skrive slash nier, mand. Alt for meget lapis. Hvorfor? Der er ikke tidligt, var det en joke? Nej, jeg kan sgu ikke tage seriøst, når du siger det der. Lol, Dan han finder ud af det jo. Han finder ud af, at vi har rated dem. Shit. Ups. Nå. Jeg ved, om der er overhovedet mere, vi mangler at rate. Jeg tør fandme ikke gå tilbage, når Dal han er der, mand. Og så kan vi også lige vise rundt i vores farm. Eller vores homie end. Lol. Ej, Silas, vores code spawner helvedes til. Hvorfor en spawner? Fordi en spawner. Nå, jeg tror du sagde hvorfor. Lol. Og jeg kan altså ikke lige vores Enderman farm. Det troede jeg skulle heller ikke kunne have ikke med i faction med jo. Så lad mig virkelig, han kan røre. Eller kommer der hug om det. Han er sikkert home derhen. Lol, jeg har 2 guld i mine, eller dia. Jeg vil op igen. I got bills. I got pay. Oh, we gotta work every day. Og i 5 timer cirka, så har jeg fuld power med B. Nej, det er ikke nu. Du hygger med mig, men jeg kan da ikke. Han lukker nok først kl. 23. Det er gas, jeg ved det ikke. Nej, Silas, du bliver. Nej, Silas. Røven. Prøv at vente, ham der Kusekaj der, han græder, siger Dal. Jo, han er blevet permbandet.
Det er sådan, ikke kan komme ind i så lang tid, de bestemmer, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. $100p, de har et eller andet klamt sted et eller andet sted. 100p. Nej, jeg ved sgu ikke. Ja, for helvede, jeg ikke noget dia, mand. Det er jeg meget utilfreds over. Hvorfor? Nå. Nej, jeg er slet ikke glad. Ja, okay. Men den går lige ud i hovedet på Frederik, eller på Champion, fordi du har altid været pisseondt mod mig, Lemstad. Og nu får du den tilbage lige i hovedet. Bombasta. Champion.dk. Alting kommer tilbage lige i hovedet. Det lyder måske ikke så godt. Lol. No, stik. Jeg kan spille så mange jeg vil. Fordi jeg er silver. Elite. Ja, når du kommer i rank, så kan du spille så mange du vil, Silas. Nej, du er ikke rank. Det er ikke på den, det er ikke den der. Men det er den der silver elite, silver 1, silver 2, silver 3, silver 4 og så videre. Der skal du spille, der skal du vinde 2 competitive om dagen. Du skal vinde 10 i alt. Competitive, vinde 10 competitive i alt. Working every day. I got bills. I got to pay. Ja, vi skal. Jeg skal mobbe dig igen. Nå, så bliver jeg Batman, jo. Tør du gå derhen, Silas? Jeg tør fandme ikke. Jeg prøver at spørge Magen om noget. Om han ikke er sød mod mig. Jeg prøver at spørge, om jeg kan sælge en image-spot, så kan jeg lige gå derover. Jeg tror ikke, hvor mange penge jeg har. 152k. Fuck, jeg sælger kun for rigtig penge, mand. Nær røv, mand. Jeg ved ikke, hvordan man laver den. Jeg er ikke sådan, fuck, vi har mange chests, Silas. Ja. Jeg ved ikke, hvor, Silas, nej, du kan ikke finde ud af det. Nej, du er pisse dårlig til sådan noget der. Jeg mener det sgu. Nu håber jeg, at jeg får en image-spot. I got an image-spot, Silas. For Magen. Jeg pæder midtkuppen, det var så simpelthen dyrt. Jeg tager lige med diarustning af, okay? Jeg går over kun i invis. Slash bagging. Og B han er. Jeg ved ikke, hvor folk kan komme op herfra. Nå. Ja, han er fandme. 100 pæn står i E-farm. Lol. Jeg tror lige, jeg har fundet deres chest room. Nå, det er bare... Det er bare, hvad hedder E-farm. Jeg troede sgu lige, mand.
Ja. Tænk på, hvis Dallan fucking kommer efter mig, man. Jeg skider i bukserne. Ja, men alligevel, det skulle da pisse pinligt. Eller pisse, nervepigerne. Lol. What? Nej, jeg filmer stadigvæk. Lol. I don't know. Hvad ligger vi lige på, mand? Vi ligger på level 14. Hvad fanden er det dernede? Ej. Jamen, der er fucking inderpøds, mand. Home 3. Nej, jeg henter bare nogle inderpøds. Hvad mangler mere, så mangler vi også en lighter. Silas, kom lige i private home. Jo. Kom nu bare i private home, jeg skal have nogle creeper egg for helvede. Han er der for ikke engang, han er der ikke engang mere, Silas, bare kom på. Jeg vidste sgu ikke, du var der. Han er ikke på mere. Jeg vidste sgu ikke, du stod i E-farm, det har jeg sgu have glemt alt om, mand. Bjørn har... der er ikke nogen på, så det går nok forhåbentlig. Det håber jeg da. Hej Silas. Kom nu creeper egg. Silas, spring nu de sidste teste. Jeg er indvis. Jeg er inde på i hånden. Tilfreds. Spring nu bare. Spring, Silas. Nå, det er jeg. Sæt nu, Silas. Gå væk. Jeg har ikke noget fucking gear på. Okay, der var ingenting i. Silas, hvor mange stadig de teste her? Eller prøv at vente. Spring, Silas, kom herover. Hvor lejren er. Her, hvor lejren er. Kom herind, og så sæt den lige her. Lige der, hvor der ikke er nogen teste. Down the water. Jeg døde, Silas. Silas, tilbage og skrive det her. Nej, bare skriv tilbage accept, Silas, hurtigt. Skynd dig nu, for helvede. Det kan ikke gå for langsomt, Silas. Nu skal jeg stå FK, det gider jeg ikke. Nu sprang i luften i en creeper. Var der noget der? Bare smut, okay? Silas, jeg skal lige bruge et creeper egg. To creeper egg. Nej, Silas, nej, kom ind, jeg skal bruge dem, Silas, det er... Kom nu hurtigt, Silas. Du skal ikke gå tilbage. Jeg er der ikke mere, jeg står lige foran dig. Du skal ikke gå det til gear på. Det er med en lighter, Silas. Har du en lighter, Silas? Du har ikke lagt mig nogen af dem. Eller det bliver mange. Jeg kom ind. Eller vi fik faktisk... Shit, mate. Nå, kom med nogle creeper egg. 3 creeper egg. 2 eller 3, ja. Det er fint nok. Tør jeg virkelig gå tilbage, Silas? Nej, for nu er jeg gået tilbage. Det er det, jeg er i gang med at finde ud af. Jeg kommer tilbage nu. Alt for mange inderpøds. Vi fik faktisk kigge i chesten, Silas. Der
Det var Minecraft netop, der kom nogle tingene. Lol. Vi fik nogle hoveder. Knalde Kalle. Hey, hvem er det? Det er det er Thors gamle. Det der Knalde Kalle, det er Thors gamle sværd. Knalde Kalle. Lol, jeg lader nederne. Jeg gider ikke det her pisse her. Kom nu, hvor langt det tager lige, mand. Lol. Hvor fuck er vi henne? Nu er vi inde med et farm. Der var det lidt efter. Kig væk. En channel table, bogreol og sådan noget. Wow. Lol. Jeg fik ikke en eneste bog, tror jeg. Jo, der var nogle bøger der. 10 bøger. Okay. Lol, det følger efter mig, en lorte-creeper. Ej, Silas tilbage mig. Ja. Men jeg skal lige op herfra først. Du skal tage creeper med bare 2 eller sådan noget. Og nej, buks. Jeg røg hele tiden ned, mand. My fucking god. Jeg er bare bad til det her. Silas, sæt et creeper ikke lige der, Silas. Lige der. Bare tag et, okay? Du skal... Sæt det nu bare, du skal bare sætte det der, Silas. Ikke i vandet. Sæt det der, hold shift ind. Silas, giv nu bare mig det så. Og så bare gå væk. Her. Og så får du lige... Ja, me too. Og måske ikke en. Hvad? Alright. Er det Axis? Det er fucking Axis. De har bare masser af Axis. Ja, der var den der chest der, vi sagde vi skulle springe. Der var ikke unbreaking på nogen af dem. Lol, jeg kan lige tage kast. Shit, jeg mistede liv. Okay, jeg går lige home 3. Med alt det lort her. Fuck, der er mange axes alligevel. Det gør han sgu bare. Ja, han er sgu lidt ligeglad. Bare ikke. Altså, jeg kan faktisk godt bruge ham. Han er god nok. Han er god PP, hvis vi nu skal bruge ham. Jeg er lige i gang med noget. Jeg er lige i gang med et raid. Har du taget Axnes, Cecilia? Axnes? Nå, kom, så skal vi videre herfra. En af fucking dør. Alright, in a pill for life. Jeg vil ikke lade være. Kom, Silas. Gå over på den anden side af Enderman farmen.
Nu. Silas, nu. Silas, du så slowly. Så er der bare, når man hedder Silas. Lol. Gå på den anden side. Sæt et creeper ved den der chest der. Den her. Kom nu. Ej, hvor er jeg henne? Sæt en creeper der. Silas, log ud, Silas. Log ud. Log helt ud. Er du ude? Dal han kom på, Silas. Du skal ikke logge ind igen. Log ind på Thors, okay? Log ind på Thors. Så kigger man af dig, så kigger når han logger og sådan noget. Shit, man. Ja, jeg gjorde. Shit, jeg skid, mand. Ja, det var derfor, jeg var bange for at rate dem. Sig det selv, når du logger ind på Thors, okay? Du skal også lige stå FK med den. Fuck, jeg skid, mand. Nej. Så mærkeligt, så ondt. Måske overveje at skrive. Skal vi gå ind på en PP-server PP? Bare skriv det til ham. Så gå ind på GGPP, okay? Silas. Ja, Silas er Dal på. Han er kriger. DALL. Okay, jeg er lige gået ind på den Lol, der er lidt på. Okay, der er vi godt lige på GGPP, så rater vi senere. Så prøv at spørge, om vi skal PvP på en PvP-server. Om vi skal PvP på GGPP eller et eller andet. Jo, tror jeg. Bare skriv DAL, eller så bare det der tab der. Fuck, jeg ringer en bue. Lol. Okay, glemt det, jeg gider ikke. Har du skrevet til ham? Skriv GG. Bare skriv GGPP. Bare skriv /r så GGPP. Ja, du skal vide, om vi kan eller ej. Champion, det går to be rated for groft, man. Der er helt en faction. Så send den igen. Vi skal altså ikke ud af Mastermind. Det er både første raid og sidste raid på Mastermind. Hold kæft, det er spooky. Svarer han stadigvæk ikke tilbage? Skriv det igen. Hvorfor er han helt lukket? Så prøv at spørge ham. Det danske PP eller et eller andet. Skal PP på prøv at skrive slash. Hvad med keep PP? Prøv at skrive det. Jeg skal bare ind og skære væk, okay? I got to pay. And we can work every day. I got... Lol.
Bare det et ord. Kit Peppa. Sidst vi filmede det her i 40 minutter. Nej, for vi skal filme helt færdig. Så blev der en i net. Hvad siger han til det? Lol. No. Jeg tør ikke gå ind, vel? Jeg håber, jeg bare gør det. IRC. I don't know. Altså det jeg siger, jeg ved ikke, hvad det betyder. Ej, så siger vi venter til han er færdig, okay? Kæft, det er spooky, mand. Du skal holde øje med, om han går ud eller ej, Silas. Det bliver du nødt til. Hvis jeg lige noget musik i baggrunden. Ja, gør det. Jeg tror lige, de kan høre dig. Me boys. Ja. Silas, er han stadigvæk inde? Silas. Ej. Lol. Lol. Nå, vi er kun 16-14. Ready money, I never let go. Lol. Lol. Nej, jeg dør nu. Okay, jeg holder mig ikke til PP. Jeg tror bare, jeg holder mig til PP på Master. Ja, er han stadigvæk inde, Silas? Prøv at få mig spawn, så. Så prøv at skrive bare op i dal, kom i spawn, og så går i spawn, og så ser man kommer. Silas, du skal bare skrive i chatten. Gå nu bare lidt ud af den der video, ikke? Au. Ah, fucking so, no. Kill me. Har du skrevet dig at gå i spawn? GDPD. Så skriv stil din så, kom i spawn. Prøv nu at gøre fucking. Lol. Har du overhovedet skrevet det, Silas? Okay. Lol. Never let go. Lol.
2 sekunder, boys. Okay, så jeg er i gang med optag. Ja. Okay, vi starter igen. Lol. Prøv at vente. Sådan der. Kan jeg godt komme ind igen? Sikker? Prøv at skrive slash. Nej, nu. Slash. F. Bare skriv slash ff. Nej, og så gør lige det op igen, og så skriv A. Nej, slash f a n o. Silas, hvordan vil du skrive, slash f mellemrum a. Har du skrevet det, og så a n o n y 1 gang 1 y M O U S, tror jeg det er. Kom, og så prøv at trykke enter. Hvor mange står der offline, så er der nogen online? Er der nogen online for der faction? Det var så langsomt, Silas. Ja, forklar ven til det, Silas. Kom nu for helvede. Håber jeg højt ikke for dig. Skal jeg trykke enter? Du er heldig. Bare kom ind, Silas. Det skal være nu, hvis du skal ind, mand. Nej, jeg skal nok holde om, der kommer nogen ind. Ej, jeg kan ikke vente lige. Er du inde? Silas, gå i spawn. Og så kan du lige give mig et creeper egg, okay? Kom lige, bare kaste creeper egg ned til mig. Bare kaste creeper egg til mig her. Og du syg. Bare kaste det ud for den ene til, så er du syg i hovedet, mand. Bare kaste et. Tak. Så tør jeg gå tilbage. Ja. Og klar. Jeg tror lige. Lol. Nå, det er det der skilt der. Jeg trækker strength potion det hele. No. Ja. Men vi har så også meget andet af lortekul, ikke? Jeg fucking mister liv, mand. Tak. Lol, jeg skal måske op herfra. Lol. Så fik vi klaret det raid, Silas. Ja, vi gjorde. Nå, dreng, så siger vi tak for i dag. Tak fordi I må raide Anonymous ting. Vi ses en anden gang forhåbentlig. Vi ses.